Hjertelig velkommen til 3. videregående afgangsmøde i mange, mange år. Der befinder sig 11 elever bag mig, og på siden af mig sikkert også, som glæder sig rigtig meget til at spille deres sidste forestilling, og jeg ved, at de agter at give den gas. God fornøjelse. Hey, pas nu lige på den kuffer, ikke? Den er splinter ny. Jeg gør sgu da ikke noget, altså. Kunne du ikke lige tage din hånd, bare? Kan du ikke sige, at jeg er ved at tænde en smøg, helt ærligt? Det er sgu da ikke jord, jeg skal slæve hele jordet, vel? Hold nu kæft med det der, ikke, altså. Hvor er mine sko henne, egentlig? Ja, på dine fødder, hvor ellers? Ej, kvinde, er du dum? Du står sgu da ikke og siger, at du har glemt dem. Glemt hvad, hva? Ja, mine sko sgu da! Har du tænkt dig, at jeg skulle gå ind til min far i fucking klitklapper, eller hvad? Jeg har sgu da ikke brækket nogen af dine sko. Jeg er for helvede ikke min mor, altså. Kraftigt med dine mor, det er. En her virksomhed er det kraftigt med dig, der står for at pakke det hele. Hver gang. Vink. Jeg er simpelthen så træt af, at det hele altid er min skyld. Altså, det er mig, der ikke har styr på en skid. Det er hvad med dig selv, måske. Du står kraftedt med bare det her og ryger og hakker på mig. Mens jeg skal bakse med min egen kuffer, ej, de er pisse oven i, mand. Jeg gider det ikke. Du kan fandme godt være lidt hjælpsom. Ja, kom her, kom her. Så tager det her. Er du glad nu så, hva? Ja. Du kan godt være lidt hjælpsom, mand. Hvem er det måske, der godt knokler og ud af bukserne med sådan bare fædre? Det er sgu da klart, jeg må hakke på hende, når hun ikke laver alt den lort i den konstant. Ja, jeg er nok ikke død, vel? Ja, hold nu kæft og slæb din kuffer derind, ikke? Hvad tror du, jeg er i gang med? Jeg laver ikke andet at slæve, og så hakker du på nogen grund, mand. Ligesom dengang med sæbe, mand. Ej, for gider jeg simpelthen ikke køre mere med sæbe, helt ærligt. Hvem var det måske, der pakkede ud på badeværelset dengang, hva'? Ja, jeg pakkede kun mit eget pis ud, gjorde jeg. Det er sgu da klart, men du tænker også kun på dig selv, ikke? Fedt nu, mand. Jeg var sgu da hen og snakke med Torben, så det var nok ikke mig, der valgte at ligge sjov sådan et hjernedødt sted. Det er kraftigt med kun dig, der finder på sådan noget, mand. Ja, var det mig, der gik i bad, var? Gud, var det ej, mand. Du fandme godt trang til det ellers. Og hvad mener du med det, var? Hallo? Hallo, hallo, man kan lade telefon, eller hvad er din ko, altså? Ah, Christina, hvad så, mand? Hvad så? Åh, oh, godt at se dig. Hvordan går det? Ja, vi tog den tidlige afgang, fordi at Mette, hun har skal bruge på motion. Hvad med dig? Så var jeg på resten af gæsterne. Men jeg fik lige på Lotte. De andre kom jo i rundebilen om 10 minutter. Jamen, kommer du alene? Nu er der Selene, ja. Nå, det er bare fordi, der gik nogle rygter om, at du har gang i et eller andet med en ægte fransk salonfisik. Ja, det gør der vel, men man skal jo ikke tro. Lars, kom nu lige lidt, mand. Du kan sgu da ikke bare skride eller mig slæve det hele, vel? Jeg skal sgu da lige sige hej til min søster, ikke? Jeg har jo tændt i 100 år, altså. Slap dig af. Nej, jeg har tid nok. Lad os lige give en anden hånd. Nej, prøv. Mette, hun er sgu stor, at tage glas selv, ikke? Er du godt lige tykke? Ej, hvor er du tavlig, mand. Klar du med? Ja. Ja, Lars, hvor skal vi egentlig bo henne? Vers 3. Bare stil tingene udenfor, hvis der er ledigt. Altså, det er ikke så særligt, men det er jo nok bare en skulde på det, hvis skal se. Fantastisk begravelse, ikke? Jo, jo. Så er jeg sgu klar. Lars, hvad laver du her? Hvad er det nu, altså? Ej, altså.
melder du dig ind og møder op til en fest, du ikke engang er inviteret til. Ej, mand, du kan ikke komme til din søsters begravelse, men du kan godt komme til fars fest. Hvad fanden er det for? Hvad fanden er jeg for? Jeg skulle have hørt, du trak ham der din ørkenæger eller Gonzales, eller hvad fanden du kalder ham med til Lindas begravelse. Altså, siger du, jeg blander mig, altså? Ved du hvad? Jeg blander mig i hvad du laver. Jeg blander mig kun i alle de ting, du ikke laver. At du ikke kommer til din søsters begravelse. At du ikke ønsker mig tillykke på min fødselsdag. At du ikke betaler de penge, du skylder mig tilbage. Og at du ikke interesserer dig en skid for andre mennesker end dig selv. Det er det, jeg blander mig i. Ej. Jeg gider fandme ikke det her, ikke? Christine, så tager jeg hjem. Ja. Hold dog kæft. Vil du have en cykel eller hvad? Jeg vil sgu da ikke stå her på hendes pisse i tiden. Stolper. Ja, man lige ti stille, altså. Nå, det der, det er måske Nørrebro svar på et par sorte herresko. Ja, hold lige kæft, ikke? Det var fordi Mette, hun har glemt at pakke det til mig. Åh, altså, hold nu op, løb og pakke i din sko. Nå, hvor sødt, man. Åh, skat, skidt, det var. Ja, du er så pisse dum at høre på, hvad? Pisse, mand. Så nu er det lige pludselig mig, der er dum at høre på, hva'? Lige præcis, ja. Men du skal se, jeg var nok ikke dukket op, hvis ikke jeg var inviteret, vel? Gider du lige, altså. Det er også min far, ikke også? Ej, hold nu op. Jeg skal nok til mig invitationen af skolen, så snart jeg er pakket ud. Men nu går jeg ind og tager en god gæste. Ja. Kom, vi går ned og tager mod gæsterne. Kom. Der skal du gøre, man altså ikke er din søster. Ej, du er for sjovt. Du er simpelthen så skibet. Man kan ikke være så svært. Mega værd. Ej, hvor stejt sidder med luren. Hvor er det dejligt at se dig komme, altså. Har du med Robert med? Nej, han havde en del gode sætlige møder, så hamlede jeg lige i rum. Men du holder dig fantastisk godt, altså. Tak. Vil du ikke ind i mig? Jo, det skal jeg sige dig, min pige. Jeg lever et soveløst liv uden børn. Og så på somtiden oven i købet. Ja, det vil jeg skrive mig bag, jo. Du skal for øvrigt bo i Svilen. Det har mor bestemt. Så min kære søster har ikke glemt, hvor højt jeg værter. Den pittoreske udsigt over søen. Ah, goddag, tante Jytte. Goddag, goddag. Goddag, lille Lars. Det vil nok en god varme, jeg holder dig. Det er helt så svedende derovre. Ja, ja, men så er det jo godt, at der er aircondition på værelserne. Aircondition, det er noget, fanden har skabt. En bekendt om at få en kronisk lidelse af at kende med DSB. Alene på grund af den kolde luft. Ja, men vi slår på far ind på dit værelse, så ikke? Nej, for så kommer jeg til at bade min også. Nå, men så lyder du vel i det mindste sejlturen i det fine vejr. Nu du spørger, har det faktisk ret dårligt. Båden vippede sig, og hos mig klæder det så straks på balancenæven. Ja, ved du hvad? Altså, går du ind og få en bajer til din balancenæve? Jeg nyder ikke alkohol. Faktisk tager jeg kraftigt. Du skal sgu nok overleve det. Åh, hej Helmut! Ja, man lurer mig lige lidt, ja, herlig! Og så er det så dejligt at se, at familiens tyske islet er repræsenteret. Naturlig at det repræsenteres. Det er fatter og en herre fætter og bedt på hver skrækstegmeister, ja. Jamen, det borger jo for den tid. Åh, fine dank, ja. Han taler sjovt om der, hva? Nå, du siger lige, at du vil bare fingre af halslanger i fjort, hva? Lars, tag nu. Vil du gerne høre en vildighed, jeg lige har lært? Ja, det kan du tro, jeg vil. Den er om en lille pige, som kommer ind til købmanden og begynder at skrøde et par appelsiner. Og så giver købmanden hende en. Og så siger moren, hvad siger man så? Og hvad siger hun så? Skrædøl! Ej, jeg tror, at det er helt styrt. Nej. Hun siger da tak. Ja. Det var vel en god vis, og den havde du i ærmet. Ja. Jeg troede, du var død, og det kan ikke lige godt, at du var ganske ny. Nej, farmor, det var jo Lindas begravelse. Jeg regner med at være her lidt endnu, ikke?
Jo, det har vi jo ikke selv herovre. Så er det altså lille Linda, der er blevet. Ja, farmor. Det er Linda. Jeg er jo Malu, ikke farmor? Jo, det ved jeg så sandelig godt. Jeg er ikke et helt sin lille ven. Vil du ikke ned og sidde, farmor? Kom. Ja, vi skal da lade en håndfejl. Helmut! Helmut! Ja, bedste. Hvad kan jeg gøre for dig, Lippe? Det er jo da Lars, skal jeg bringe den ind til dig på din simmer? Nej, det skal du ikke bryde dig om. Du kan bare stille den uden for min dør. Jeg må tage en ligge herrebesøg på værten. Ej, det gør du det. Tak for stort. Jeg roler mig lidt, smutter. Ja! Men jeg foreslår, at alle lige skal have ud forbi deres værelser og få pakket ud. Og så ses vi i den store spisesal om en halv time. Hvad skat? Skal du lige have en hånd? Ja, med bad din pande! Med bagage, eller fik du klaret det? Ja, for helvede, mand! Og så er der åndsvæv, de klikklapper altså! Ha ha ha!
Tak skal du have. Kom, sæt dig ned. Jeg har noget vigtigt at tale med dig om. Vil du have en lille en? Så tager jeg selv.
Nå. Kan du sige mig, hvad forskellen er på et toilet og en blondine? Du skal ikke sidde der og grine af din gamle far, og så på hans fødselsdag oven i købet. Hvad bilder du dig ind? Nå, men så skal jeg sige dig det. Et toilet følger ikke efter en, når man har brugt det. Kom så, gæsten er klar. De venter kun på jer. Pigebarnet sidder her og griner mig lige op i mit åbne ansigt. Christine, det gør du da ikke. Så er hans fødselsdag. Vi kommer med et blæk øje, Ingeborg. Fint, så kan vi bare sidde her og fortælle den her med vitser, mens de alle sammen står og venter på os. Skide vær med dem. Nu har jeg lyst til en lille snak med min ældste datter. Nå, hvordan går det så? Jamen, jeg har åbnet en restaurant i Paris. Ja tak, det læste jeg om i aviserne. Du klarer dig godt. Du er dygtig. Ja, det synes jeg virkelig. Men hvad med det, der for alvor betyder noget? Og det er? Livets romantiske islet. Jamen, hvorfor finder du dig ikke en kæreste, får du nogle unger og flytter hjem til Danmark? Ja, jeg er jo ved at blive en ældre herre, og så vil jeg gerne have familien samlet omkring mig. Det tror jeg ikke. Ja, så er det også det med din mor, forstår du? Hvad er der med hende? Ja, hun er ved at være træt af mine vittigheder. Ja, det forstår jeg godt. Hvad mener du med det? Det forstår jeg godt. Hvad der er nu i vejen med mine vittigheder? Nå, der er ingen respekt mere. Nå, hvordan har det? Hvordan går det? Har du fundet dig en kæreste? Nå, nej, det har vi jo talt om. Kom så, I to. Nu går den altså ikke længere. Ja, vi kommer om lidt. Ja, nu går den ikke længere. Nu må vi ind i en løvens hule. Lige en ting til, Christine. Tror du, jeg kan få dig til at sige et par ord om din søster i aften? Jeg kan sgu ikke selv, så kommer jeg bare til at stå og flæbe. Jo, jeg har allerede smadret noget. Nå, har du det? Jamen, det er godt, min pige. Far, Lars er kommet. Nå, er han det? Jamen, så må jeg jo lige sludre lidt med ham. Dag, Harald. Tillykke med dagen, dreng. Tak, mor. Og så stor du blev. Du
ser jo helt voksen ud. Men mor, jeg er jo ligefrem heller ikke nogen har mere, vel? Nej, det er du vel ikke. Og forresten, så er jeg også stået fra uden at vandre. Ja. Jeg kan bare ikke lige huske, hvor jeg er lagt. Åh, tak mor, det er alt for meget. Og vandrene dukker nok op, skal du se. Ah ja, ah ja. Så, Poul Gustav, du passer kun lige på ved den drink der. Den skulle nødtrulpe over og suge til min nye designerkjole til. Din lille biver, og den er altid 8.000. Den sidder perfekt, og det skulle du gerne lige ved med. Jeg håber, at se den der. Der var tæt på gav. Kan du ikke for en gang skyld prøve at følge dig? Hvad er det slet? Hey, Lars. Au, for fanden, mand! Det er sgu da godt til at lade buttlocket til Poul Gustav, altså. Hvorfor skulle du lige prikke mig i øjet i dag, altså? Åh, oh, ja, skulle du bare skylde på ham? Det var sgu da der prikkede mig. Du. Skal du ikke have nogle chips med dømmelse? Hvad? Ja, nu står der hen på bordet. Kim. Hvordan går det så med børnene, Mette? Altså, det er jo kylde, bylde og bølle. Nå, ja. Ja, vi har jo tre bølle. Nå, ja, det er klart, ja. Men de har det godt. De bliver passet på det. Det var godt, ja. Det er længe siden, jeg har set dem, Mette. Far, jeg ikke savner dem. Ja. Men Lars er så travlt hele tiden, mand. Og jeg skal gøre det hele selv, altså. Du burde tage for dig et kørekort. Så kunne du smutte dem herned og få lidt tid til dig selv. Jamen Lars, jeg er alt for dum til at bestå teoristprøven. Nå, siger han det? Han kender dig naturligvis også bedre end jeg andre. Så kunne du smutte dem med toget. Helmut her var ikke ret gammel, før hans far sendte ham på toget til Danmark. Var du vel, Helmut? Nej, jeg var nu fyldt, da jeg rejste mit sug til Danmark, ja. Tillykke, Hammer. Jeg holder dig godt. Tak, Hilde. Det er pæne ord med en aldrende mand. Ja, man skal passe på, når man kommer op i alderen. Så kommer alle sygdomme snigende. Ja, i går der troede jeg havde fået feber. Jeg havde de frygteligste hedeture. Men det gik over helt af sig selv. Men nu er det ikke mig, vi skal snakke om. Hvordan går du og har det? Jo, jeg har det udmærket, tak. Ja. Men hvordan går det med hunden? Lever den stadig? Ja, nu du spørger, så faldt der helt ved siden af sig selv. Allerede flere dage før Poul Gustav og jeg skulle afsted, begyndte den at blive nervøs. Ja, ser du, jeg er så ked af det, og jeg ikke er nærmest. Jeg har faktisk overvejet, om jeg skulle blive hjemme. Men det er jo ikke hver dag, at du flår rundt ved. Ja, ja. Og jeg havde jo også en lægehund til at passe ham. Nu håber jeg bare, hun husker at gemme hans vitaminpille denne gang. For jeg husker tydeligt, det var vel sidste år ved juletid, hvordan Balder blev så forkølet, fordi han ikke havde fået sin vitaminpille. Han kan simpelthen ikke tåle så fugtige danske vintervejr. Og selv husker jeg altid at samle vitaminpille. Både morgen og aften. Ja. Ellers ved jeg. Ja, jeg tror, Mitter kan være klar. Ja. Det er godt, det er godt. Så vil jeg gerne sige, værsgo at sætte jer til bord. Og husk nu endelig at tage tøjer af både mad og drikke. Tak. Det er det vin og snitsel? Nå, ja. Hvem har stået på brugten? Er det hun, der nu har været på spil igen? Nå, det kunne du godt gætte. Ja, hun er så kreativ. Åh ja, temaet er virkelig gennemført. Og som det dog står til stillet. Sødeste pige, husk at gøre det her til din levevej. Tak, Moster. Tak. Prøv godt så. Kom lige herovre. Ja. Du skal nemlig være min bror her. Virkelig. Jeg kommer ikke på duen. Nej, og hvis du kommer til det alligevel, så det går nok alt sammen. Ja. Fangeren. Ellers så bliver den kolde suppe varm. Fangeren, du skal tage på det. Og rødvinen skal der også på den farse. Ja. Det er sgu da meget god suppe, er det ikke det, var Tante? Men er det ikke fisk? Ja, det ved jeg sgu ikke. Det kan egentlig godt være, men jeg synes bare, den smager tomat.
Det er fisk, det er jeg sikker på. Hvor mange gange har min læge ikke advaret mig mod fisk? Jeg kan ikke tåle det. Jeg kan ikke fordøje disse sager. Tante, vi kan ikke sidde og snakke fordøje til nu, altså. Hvorfor ikke det? Fordøjelsen er en af kroppens allervigtigste funktion. Den skal man passe og pleje. Og den her fiskesuppe er fyldt med ting, der virkelig kan give brød. Som for eksempel nervøs mavebetag. Ja, tante, for fanden altså, jeg sidder og spiser. Ja. Far, Lasse, tager du pænt til din tante, ikke? Ja, altid, mor. Godt. Hvad er det en sjov suppe, mand? Jo, men det er jo fordi, det er lige præcis den suppe, vi fik serveret den første aften, efter vi har overtaget godset. Ja, i 1974 var det. Så er det sgu da ligge i køleskabet længe, hva'? Jo, men nu når man fylder 60, så bliver man jo lidt nostalgisk, ikke? Jeg vil da gerne indrømme, at suppen er sgu lidt spøjs. Men det er jo mindet, ikke? Mindet. Ja, når jeg bliver nostalgisk, så kan jeg ikke komme hurtigt nok ned på bistroen og hente mig en Hawaii-pizza med ekstra ananas. Ja, det var det, vi fik dengang. Vi flyttede ind på Nørrebro. Mig og Lars, altså. Ja, det er nu også et sted at lade sine børn vokse op, lille Mette. Altså, jeg skulle da bo der hele mit liv. Jeg blev et okay menneske, ikke? Det er bestemt så. Ja, dig har vi været heldige med. Men er det ikke farligt at bo derinde? Man hører jo så meget. Altså, tøserne, de har lært, at de skal holde vinalerne væk fra sprøjterne. Og de lider op, at de ikke må gå fremme. Ej, det farligste, de skulle nok holde styr på Lars, mand, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ej, gider du da lige? Ej, han har altid været lidt af en lille fasse. Ellers en god vis, du fortalte, at jeg lige var kommet. Ja. Det var sjovt. Ja, det var så. Ja. Hvorfor har vi altid sådan nogle der? Og Gustav, sådan noget må man ikke, og især ikke i bordet. Det var så sjovt. Med duer på. Hvorfor har I det så? Jamen det er jo. Du ved nok, ikke? Nej, det ved jeg ikke. Nej, men så er det altså, ikke? Ja. Så. Er det sjovt at have dem? Røstbud drikker på pakkerne. Paul Gustav drikker på pakkerne. Thank you.
Nå, Christine. Er det ikke helt underligt, at være ude på Børjeland igen? Nu er vi jo blevet store mennesker, ikke sandt? Jo, det er det. Jeg er så nysgerrig efter at høre om alle dine oplevelser. Hvordan går det på jobbet? Jamen, jeg overlever. Det var da godt. Jeg er så glad for, at det går da godt, min skat. Og hvad med kærligheden? Har du fundet den? Nej. Det er engang, jeg mødte din far. Du var jo faktisk også i Paris. Der var amoriner i luften med første blik. Jeg husker det, som var det i forårs. Vilde minder. Så din far var en rigtig mandfolk. Og det er han jo stadig. Han var så betænksom og blid. En rigtig romantiker var han. Så det skal du holde for øje i din søgen, Christine. Gode mand med begge ben på jorden hænger ikke på tæerne. Nej, det gør de vel ikke. Kan du for øvrigt huske, dengang vi lige var født hertil? Hvem god sommerfor? Og alle bygningerne var så forfaldne. Men din far havde hænderne skruet ordentligt på. Kan du huske, hvor lang tid han brugte med at reparere, male og gøre ved? Hvad han ikke gjort, den mand? Ja, når han fingrer i alting, skal vi? Ja, nu er det sprogstur. Den er vist også monteret med piskefløde. Nå, ja, men så må jeg nok ind og lidt igen. For det er sgu da Lars bare ædder sur på mig, altså. Ak, bare, nu er du til middag. Og i godt selskab oven i købet, så tror jeg godt, Lars skal unde dig en lille klat flødesovs. Ikke sandt, min dreng. Hva? Du kan da godt unde med dig lidt flødesovs. At holde den første tale. Ikke også, Helmut? Jo, ja. Det er dejligt, at I kunne komme og fejre min fars 60-års fødselsdag. Og kigge tilbage på alle de år, der er gået. Far, jeg har skrevet to taler. Den ene er grøn, og den anden er rød. Og så må du selv vælge, hvilken en det skal være. Jeg må ikke nøje, Tom. Jeg tager den grønne, ja. Det er et godt valg, far. Interessant valg. For det kan man godt sige om Spæksandrets tale. 25 år siden, da vi flyttede her til godset på Bogø, var vi alle fyldt med stor forventning. Her var en masse plads at lege på. Linda, min afdøde søster og mig. Vi fulgte os altid ad. Linda var aldrig kedelig at være sammen med. Hun fik mig altid til at grine. I sommeren pakkede vi dukkevognen med dukkerne og testillet. Så tog vi i skoven. Vi havde fundet en lysning, og vi sidder der i timevis leje. Ja, nogle gange trak det helt ud, så det blev mørkt, og vi måtte gå hjem i mørke. Det kunne godt være lidt uhyggeligt, men ikke mere så uhyggeligt, som når far skulle i bad. Jeg husker også alle de rum, vi lejede gennem i. Ja, særligt et rum, husker jeg. Det var kontoret. Allerede dengang blev jeg præsenteret for kontormiljøet. Og det lærte jeg hurtigt at kende ud og ind, som man siger. Ud og ind meget. Ja, kæft ikke, altså. Når far skulle i bad, kaldte han Linda og mig ind på kontoret. Så låste han døren, trak gardinerne for og tændte stearinlys. Fint skulle det være. Så tog han skjorten og buksen af, og det skulle vi også gøre. Så voldtog han os, udnyttede os seksuelt, havde sex med sin kære små Christine! Men med en sindssyg form for humor, mand. Det er meget positivt. Så her for et par måneder siden, da min søster døde, gik det op for mig, at far, han var en meget rigtig mand, så tit han gik i bad. For det var både sommer, vinter, forår, efterår, morgen og aften. Ja, der er nogen, der kan. Tænk at leve et liv, se sine børn vokse op og få Lars
Lars vedkommende børnebørn. Nå, men I er kommet for at høre mig tale. Min far og far er min far, og det synes jeg, vi skal gøre. Tak for de mange år. Lykke med det. Lad os få noget glas. Ja, tak. Ja, tak. Ja, Christine, du var jo den første, og nu er det min tur. Kære Ingeborg, du har jo fødselsdag. Og jeg husker det tydeligt, som var det i går, da du kom løbende på din små, søde pusselange. Nej, farmor Else, det er jo din søn Harald, der har fødselsdag. Ingeborg er jo din svigerdatter. Ja, ja. Det kan vi få lov til at tale uden afbrydelse, tak. Og nu sidder du jo der. Det er en rigtig dame. Det er Harald, som har fødselsdag. Ja. Nu er gammel. Ja. Er I forladt, søde svigermor? Men så synes jeg, vi alle sammen skal rejse os og skåle for Ingeborg. Ja. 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 Skål. Og hurra. Hurra! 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 Og så fugle over Roskilde Fjord. Han skal leve, han skal leve, han skal leve, højt hurra. Og gilde at det må gå ham vel, og gå ham vel, og gå ham vel. Og gilde at det må gå ham vel i mange, mange år. I mange, mange år. Skål for ham. Tid til en gammel dansk ballotte. Vi må hellere holde fast i traditionerne. Ah, det smager sgu godt, gemmer jeg. Kom lige med mig. Jeg vil godt snakke med dig under fire øjne. Hvordan har du det? Jeg har det godt.
hvad så? Aha. Er du sikker? Ja, så forstår jeg bare ikke noget. Der må være noget galt med min hukommelse. Jeg er også ved at blive en ældre herre. Nå nej, det er sikkert bare mig, der husker forkert. Det må du undskylde. Ah, nej, du skal ikke undskylde. Så bliver jeg først rigtig bekymret for dig. Nej, det skal du ikke være. Jeg er lidt rundt på gulvet på tiden, du ved. Jeg har ret meget at se til, og det er med Linda. Bare glem det. Det du taler om, det er jo kriminelt. Det er en meget alvorlig sag. Så må vi jo have fat i politiet. Nej, det er nødvendigt. Bare glem det. Undskyld. Går det godt med selskabet? Ja, fint. Det er jo fornuftigt. Jeg skal mere til at ruste dem. Det må du ikke tænke på. Kom godt hjem med. Jeg var glad for at se dig. Nå, de sidder og venter. Jeg har mange freunde, nu skal I høre. Harald og jeg har jo altid været som pot und Pfanne. Lad os nu komme til sagen. Det er jo en fødselsdag, og tro traditionen, synes jeg, vi skal have en lille pianissimo intermezzo. Ja. Så jeg har lavet os alle single. Lars, kom du de toner an, ja? Ja, for fanden, det gør jeg sgu. Og ja, vi tager den der gode gamle sang, som man altid synger til selskaber, når man ligesom er kommet lidt ind i det. Ja, den der. Rukke, brille, Den er da meget god. Der skal også være lidt for børnene, altså. Nu er Poul Gustav ikke lige fra min barn længere. Ej, men han er da i hvert fald barnlig. Okay, så hold nu kæft, ikke? Og så lader vi mesteren føre over nu, ikke? Ja. Undskyld alt det samme med styr med de festlighederne. Men nu, da far er tilbage ved bordet, vil jeg bare lige sige, at det, min kære søster sagde tidligere, selvfølgelig ikke passer. Ja, det skulle jeg jo være den første til at vide som min søster. Ja. Christine har været lidt ved siden af sig selv her på det sidste år. Ja, I må lige være over med hende. Ja. Jeg er sikker på, at hun er meget ked af det, hun har sagt. Så ja, men lad os nu få sat gang i den sang. Yes. Ja, okay, hvor nåede jeg til? Jo, når man er kommet et godt stykke i. Det var godt, min pige. Nu da vi har fået udredet denne lille misforståelse, kan vi jo passe en skål til Selain, som jeg husker glemme. Hvad er min kære mand? Ja, min kære. Lad os skåle. Og skulle vi så snart have den sang, eller hvad? Vi har jo kraftigt med dig hele dagen, vel? Er I med mig nu, eller hvad? For han er så ung, og så yndig ser han ud. For han er så ung, og så yndig ser han ud. Åh ja, han kan blive, åh ja, han kan blive, åh ja, han kan blive. Han skal ikke lade sig ramme, lige er med det samme. Hvor kom jeg fra? Nå ja, fik du holdt min tale? Jeg glemte at skåle for dig. Ja. Min kære familie, lad os alle rejse os og udbringe skål. Ja, for fanden. Ja. Skål for manden, der dræbte min søster. Skål for en morder. Lukke dig op! Du må lige hurtigt bare se mig, hvad er det, der foregår? Kræftet med jord, mand. Jeg foreslår en lille rygepause, ja? Ja, det tror jeg ikke, jeg vil hjem. Nej, jeg vil ikke hjem nu. Lars, du tager mig fandme hjem til børn. Nej, prøv nu lige, altså den sidste færge er gået, og vi er ligesom til fars fødselsdag i tegnestedet. Ja. Kan I ringe efter en færge? Jeg skulle da ikke ringe efter en færge. Jeg ved det, jeg er ikke klar. Nu kan jeg komme med. Ja, tag den, hør nu her. Den sidste færge er sejlet, ikke? Så tag det roligt, ikke også? Roligt. Ja, kom Jytte. Lad os gå ud i den friske sommer og få noget luft. Ja, kom nu. Er du blevet sindssyg, Christine? Se på mig! Er du blevet sindssyg? Kan du høre mig? Helvede da også.
Hvad nu hvis jeg rejste mig og holdt en tale om dig, Christine? Hvad? Vil du gerne have det? En tale om, hvor syg du var, da du var lille. Det tror jeg, gæsterne vil synes om. Tror du ikke? Ja, jeg kunne jo fortælle om, hvordan du tog de andres ting, gemte dem væk, og hvordan de var tigge om at få dem tilbage, mens du var nødt til. Eller hvad med dengang, hvor vi måtte hente dig fra skole, fordi du havde genindtaget lille Lasse? Kan du huske det, var? Nej, kan du sikkert ikke. De er et sindssyge kvindemenneske. For slet ikke at tale om alle de gange, vi har måttet få dig ud af detention, og alt det lort, du havde lavet ude i byen. Og kan du huske, da du blev indlagt på syg, fuldstændig pumpet af medicin, fordi du var så syg i hovedet? Ved du, hvor ked af det, din mor blev? Hvordan kan du overhovedet tænke dig at komme her og kaste smuds på os, efter alt det, vi har gjort for dig? Jeg kunne jo også holde en lille tale om dig og din søster. Har du lyst til at høre, hvordan det var? Kan du huske det? Hun sendte aldrig noget brev til dig. Gjorde hun det, Christine? Nej, det gjorde hun ikke. Og hvorfor gjorde hun ikke det? Fordi du aldrig var hjemme. Du var der aldrig for hende. Hverken da hun var små, eller da hun blev syg. Er du overhovedet klar over, hvor meget du har svigtet din søster, Christine? Hvis du anede, hvor mange gange hun tjekkede sin mail og mobil hver dag, for at se, om du har skrevet til hende eller ringet. Men der var jo aldrig noget. Vel, Christine? Du hverken skrev eller ringede. Og ved du hvorfor? Fordi du er så pisselig glad med din familie. Din mor synes, du burde gå. Men jeg synes, du skal blive, så du kan se, hvordan det er at spytte sin egen familie i ansigtet. Nu, når jeg er i gang, synes jeg lige, at jeg vil benytte lejligheden til at sige et ord til min
tre dejlige børn. Det er fantastisk at se, hvor godt de plejer. Jeg vil starte med dig, Lars, vores yngste. Jeg har altid været gang i dig, og det er ikke meget, jeg har set til dig herhjemme. Næsten siden du var helt lille, har du været borte fra hjemme. Først var det kostskolen, så skoleskibet, og kokkeskolen har du også forsøgt dig med. Ikke snakke om det nu, altså. En ting, din far og jeg sætter stor pris på, er de pragtfulde børnebørn, du og din lille Mette har bragt ind i vores liv. Godt, altså. Ja, og så har vi dig med nu. Du har altid været familiens ener. Og lige siden du var helt lille, har vi altid vidst, at du ville komme til at gå dine egne veje. Og det har du så sandelig også gjort, i livet som i dine studier. Far og jeg havde dog håbet på, at du havde holdt dig til juraen. Men at du havde valgt at udforske antropologien, det synes vi også er meget spændende. Og hvad du dog ikke har haft kontakt med og oplevet af forskellige kulturer og folkeslag, det var slet ikke at være din nævne. Og nu har du oven i købet mødt din helt egen chokoladebrune Gonzales. Wow, han hedder altså Hortokaj. Altså. Nå ja, din helt egen Kaj, som er svært ikke kunne være her i dag. Og så har vi dig, Christine. Du har altid været noget for dig selv. Et kreativt barn. Også ikke historie, Christine kunne fortælle, da hun var lille. Og jeg har altid været overbevist om, at der måtte gemme sig en fremragende forfatter i dig. Da Christine var lille, havde hun en tro følgesvend, der hed Snut, som ikke eksisterede. Snut og Christine var altid sammen og var enige om alting. Hvis der var noget, Snut ikke brød sig om, gjorde Christine det heller ikke. Og det var aldrig sjovt at være den, Snut og Christine brød sig sammen imod. Men kære Christine, det er så vigtigt, at kunne skille mellem fantasi og virkelighed. Og det tror jeg ikke altid har været et problem for dig. Og det kan vi vist alle sammen godt lige genkende til, efter din tale her i aften. Og jeg forstår godt, du kan blive glad for din far en gang imellem. Det er en helt naturlig ting, det er det også selv blive. Men det er noget, jeg må klare for tomandshånd. At fortælle sådan en historie, som du har fortalt i aften. Og det er lige meget spændende, de så kan forekomme. For det er de. De er spændende. Så det er alligevel lidt for meget gode. Christine, jeg tror Snut har været sammen med dig i dag. Og jeg tror ærligt talt, det har gjort din far lidt ked af det. Derfor synes jeg, at du skal lade Snut blive siddende og rejse dig op, Christine, og give din far en undskyld. Det er helt okay, Christine. Der går ikke noget af dig ved at give en undskyld. Christine, vil du godt rejse op? Kom nu, Christine. Får du kraftigt med lige, altså. Tag dig sammen, ikke? Christine! Til at få hende ned på jorden igen. Ja. Så er det med håb, mand. Jamen, det skal jeg sgu nok gå.
noget, vi skal have. Det var bare sådan lidt lille. Og nu synes jeg, vi skal have en lille sang, ja. I skoven flyver stille rundt og
Stine. Måske. Ved du det ikke rigtigt? Nej. Jeg har godt tænkt mig en kæreste. Nå, så det kunne du? Ja. Og hun skulle være ligesom dig. Nå, det var sødt sagt. Det var fordi, du er så pæn. Hvad laver du her? Nej, så hælder du glemte at tage min telefon. Så har jeg ringet til Lotte og bad hende låse mig ud. Du ved jo, hun har en universalnøgle. Og nu sidder jeg her og snakker med Poul Gustav. Ja. Hvad laver indholdet af min taske der på bordet? Det var fordi, at jeg fandt noget på toilettet, og så synes jeg bare, at det kunne være hyggeligt at kigge i den. Og så fandt Christine mig, og nu får jeg fine negle, se. Ja, og så fandt vi så også brev. Du får en godstav. Ja. Det var det der brev, som tanken brænder fandt, det gør man nu. Jo, det er det jo også. Ja. Når vi nu går ind til bordet igen, så ligger lige en lille sadel på Helmutsværken. Du ved, traditionen tro, så han kan præsentere din tale. Jeg synes du bare, vi skal lade det gå i glemmebogen. Jeg ved simpelthen ikke, om jeg kan klare det, Christine. Kommer du med? Jeg kommer om lidt. Søster.
kære den, der finder det her brev. Nok en af mine søskende, for i hvert fald bruge til tampen brænder. Tihi flis. Jeg ved godt, at det må virke trist, at I sådan skal finde mig i et badekar fyldt med vand. Men det er nok ikke så trist for mig. Jeg ved, at I, mine søskende, er nogle glade og lysende mennesker, og at jeg elsker jer. Og jeg synes, I skal være med at tænke på mig. Til dig, Christine, min elskede søster, som altid har været hos mig. Tak for alt. Jeg vil ikke blande dig ind i det her. Så det elsker jeg altså meget. Og dig, Malou. Og dig, Lars, selvfølgelig. Din skøre rar. Far er begyndt at tage mig igen. I hvert fald i mine drømme. Jeg kan ikke mere nu. Nu skal jeg væk, og det har jeg nok altid skulle. Jeg ved, at det vil formørke dit liv, Christine. Jeg har prøvet at ringe, men jeg ved, at du har haft travlt. Jeg vil bare sige, at du ikke skal være ked af det. Jeg tror, at der er lyst og smukt i det hensides, og jeg glæder mig faktisk. Men jeg er selvfølgelig lidt bange. Bange for at tage afsted uden dig. Jeg elsker dig evigt, Linda. Det var et meget smukt brev. Tak, min pige. Kan jeg få noget portvin op til mig og min datter, så jeg kan skåle med hende? Jeg vil gerne skåle med hende. Så sæt mig for at hælde noget portvin op til min datter. Må jeg få noget respekt? Hvad fanden glår I på? Er det måske min skyld? Jeg har fået sådan nogle talentløse unger. Men far, hvorfor gjorde du det så? Det var ikke mere værd. Hvad sker der med min familie, hvor de dog opfører sig pinligt? Hvorfor råder de op i den gamle historie? Det kan ingen være tjent med. Men nu er det heldigvis snart over, men lidt går alle i seng, at morgen vil det hele være glemt. Godnat, hvor er det frygteligt. Hvad har jeg jo gjort? Hvad er det for et barn, jeg har sat i verden? Hvorfor slog jeg det hen, da Linda og Christine forsøgte at fortælle mig det? Jeg må hellere blive ved med at lade som om, jeg ikke har forstået noget af det hele. Hvordan kunne Ingeborg gifte sig med sådan et uhyre? Han er jo kriminel. Men sagen er vel forældet, så han går fri. Nå, jeg må ikke miste besindelsen. For børnenes skyld. Har Harald også taget på at gå stå under ferien?
da han stadig var en lille dreng. Nej, nej, det er sikkert kun piger, der interesserer ham. Portvin, mere portvin. Jeg må have noget dun med nævne med. Vores og fars pæne pige, galionsfiguren, hold kæft, hvor har de haft brug for mig. Jeg har været deres alibi. Linda. Min elskede søster. Hvorfor sagde du ikke noget til mig? Mor havde mig. Det er fandme løgn. Så han skulle ret hele tiden. Jeg skulle have været der for hende. Var han klam. Jeg kunne kvæle ham langsomt. Hold kæft. Godt vi ikke tog pigerne med. Han skulle have så mange bank, den er ikke stået altså. Hold kæft for jer, det er bare synd. Dan Ist er virkelig pædofil. Es war also nicht zufällig, dass ich diese Bilder auf seinem Computer sah. Na, ich sollte mich lieber zusammennehmen. Det er sin sag at være toastmaster her i aften. Jeg må indrømme, at jeg aldrig har prøvet noget lignende, og jeg er dybt berørt af situationen. Men jeg betragter det stadig som min opgave at fuldføre denne middag, og jeg foreslår derfor en kop kaffe i det tilstødende bemærker her. Ja, smuk. Jeg savner også dig. Skal jeg tage med? Ikke nu. Ikke nu. Vi ses. Men jeg ikke kunne gøre det her, altså. Det er simpelthen så klart, det her. Du skal kraftedeme lige tage dig sammen, du skal!
nu! Vi skal have en snak! Kommer du eller hvad? Hvad laver du på den side af aften, Lars? Du bare... Ja, ja. Og så bliver du liggende der, og du ser aldrig dine børnebørn igen! Kan du fatte det? Stop, Lars! Hold op, Anna! Og mor, du bliver lader bare ud om. Ligesom... Hold op, Anna! Og så skal vi... Hold op! Hold op! Han slår mig ihjel. Hvad var det, Kasper?
Jeg har tænkt over det. Tilbuddet gælder altså nu. Så er der også dig. Ja, det gik. Men det kan jeg fortælle dig, når vi ses. Det glæder jeg mig til. Vi ses. Kys. Nå. Det fik jo ikke gjort det. Det her, det er en ganske udmærket af. Det er det. Jeg har været der et par gange efterhånden. Godmorgen. Godmorgen. Ja, jeg ved godt, det er altså et upassende tidspunkt her midt i morgenmad. Men jeg skal prøve at gøre det så kort, som jeg kan. Jeg vil bare sige, at jeg ved, at når I om lidt tager afsted, så er det sidste gang, jeg kommer til at se jer. Jeg forstår også nu, at det jeg har gjort for mine børn, er utilgiveligt. Jeg ved godt, at alle I, som sidder her omkring bordet, og især mine børn, vil hade mig resten af livet. Men alligevel vil jeg sige til jer, at I altid vil være mine børn. Og jeg altid vil elske jer. Altid vil elske jer. Uanset hvor i verden I befinder jer, eller hvad I foretager jer. Dig, Christine, vil jeg gerne sige. Det var godt kæmpet, min pige. Det er sgu nok bedst, du smutter, sådan så vi kan få noget morgenmad. Jo, selvfølgelig. Kommer du med, eller hvad? Jeg er til siden. Hvad skal du sige, at man er? Ja, jeg tager skulle lidt af det her, så... Kom, skal vi have noget mere om? Ja, det er jo også dag. Det er jo også dag. Det er jo også dag. Det er jo også dag.